Ja, hej, nu skal vi se på strums i 4/4 takt. Strums betyder simpelthen rytmer, og i linje 1 har vi en god rytme. Venstre, højre, vi tæller i 1, 2, 3, 4, venstre, højre, og hvis det er blok, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og det er ombevægelse, 1x, 5x, eller swing, eller rock. I linje 6 har du en beguin-rytme, der lyder sådan her. Nej, 6, det var og i linje 7 det samme, en variation. Og i linje 8 endnu en variation. Og i linje 9 en tango-rytme. Og i linje 10 en swallow tango. Og i linje 11 en spansk tango 1. Og en variation i linje 12. Og så på samme måde kan du selv lege med resten. Ja, det var lidt om strums. Tak for nu.